Så synes jeg, det blev tid til at tage et kig på, hvor jeg bor. Her kommer vi ind. Hej. Gæstetoilet. Stue. Stue. Her spiser vi, når vi har gæster. Så går jeg til køkkenet. Her spiser vi altid morgenmad, frokost, aftensmad, alting. Køkkenet her. Tom frugtskål. Vores lille, madlager. Her. Så vi går i haven. Ja, klar til barbecue. Poolen. Toilet der. Gå indenfor igen. Familiebilleder. Skoven på. Min i hvert fald soveværelse. Therese og min lillebror, søskende. Fjernsynsstue. Og kontor. Her plejer jeg så at sidde rimelig tit ved computeren. Og mit værelse er her. Der ligger så lige en masse tøj fra vask efter Argentina. Og mit toilet her. Må jeg se. Vejret er ikke super godt i dag.